Okay, jeg vil lave et haul, fordi jeg har været i Bilka og Normal. Så jeg starter med Normal. Eller, ja, jeg starter med Bilka. Og det første, jeg har købt den her halskæde, som jeg lige kan vise. Kan jeg prøve? Den er rigtig flot. I guld, som I kan se. Købte jeg andet i Bilka i en halskæde. Nej, det gør ikke. Ja, videre til Normal. Så i Normal, der købte jeg, det var jo i går, jeg købte den her liquid contour ting. Men så synes jeg sådan, at det var en forkert farve, så jeg købte den lige i bronzer, lidt mørkere, og så købte jeg den også i blush. Og den er meget flot. Så det vil jeg prøve nu. Og jeg prøver den bare lige sammen, prøve de her ting sådan alle sammen med min contour, jeg købte i går. Jeg har lige fjernet min makeup, som I kan se nu. Så ja, men jeg starter med min contour. Ja, ved ikke, hvorfor jeg stadigvæk har den i pakken. Men den... Og I skal altså ikke tabe af mit øje, det er bare lige et bygkorn. Så, men ja, jeg vil bare lige starte med at lægge contour. Som... Jeg skal også lægge det her ned. Det gør jeg lige. Og bagefter det her, så kommer der en Get Ready With Me op. Okay, jeg tænker, jeg blender den ud sådan med. Jeg har hørt den her jeg har sådan prøvet med den her beauty blender. Den var ret god. Så det vil jeg lige få blendet. Okay, så er vi nået til bronzer. Og det var den, jeg havde købt i dag. Men sådan... Altså... Jeg synes, den er meget bedre. Så lige der. Okay, jeg gør det også lige det samme med den her farve. Sådan der. Sådan der. Og det blender jeg ud med min teknikbørste. Der skete lige det, der ikke må ske sådan, der er sådan, hvor den bare har skammet min makeup af sådan her. Ja. Og jeg skal jo også på camping i morgen, så det bliver rigtig hyggeligt, og så overvejer jeg selvfølgelig, at jeg skulle tage den her med. Men vi er nået til blush nu. Og blushen, det er i farven Lustful, og bronzeren, det er i farven Fries, tror jeg. Men ja, jeg har i hvert fald hørt, at den her Lustful skulle være god. Så jeg vil bare blende den ud sådan der, og så vender jeg tilbage, når resultatet er klar. Okay, det var måske lidt for meget, men vi ses bare i næste video.